Ud fra den viden, der er undersøgt i løbet af projektet, kan gruppen nu stå ved et endeligt koncept. Det vil være optimalt at fælde noget skov, så der er mulighed for teltovernattende gæster på Sportsparks Blåvandhuk. Med den overvejelse ligger der, at hvis gæsterne er villige til at overnatte på stedet, kommer der flere penge i kassen i forhold til overnatning, mad og eventuelle pakkeløsninger. Turisthotellet skal opkøbes, så der kan laves et wellnessophold på stedet med mulighed for overnattende gæster, dog minimum 18-årige. I forbindelse med køb af wellnessophold skal man kunne bruge faciliteterne i hele ferieparkens område. Det skal dog stadig være muligt kun at købe adgang til de enkelte faciliteter, som f.eks. badelandet. For at udnytte den dejlige natur og skovområder skal der laves en asfaltbane til rulleski. I forbindelse med fokus på naturen skal nye koncepter opføres. Der skal være mulighed for, at man kan leje en fiskestang, hvilket også skal være en del af en pakkeløsning. Planen med alt dette er, at det skal være noget for alle. Du kan komme som familie, par, alene eller som gruppe og stadig have en god oplevelse på stedet. Alt dette skal være nemt at booke sig ind på Sportspark Blåvandhuks hjemmeside med 3 sprogvalgsmuligheder: dansk, tysk og engelsk.